være så der, Gaming Ammunition Rasmus her. Velkommen tilbage til mere Belagsvig Karriere, også nummer 51. Og det her, det er efter vores 50 special video der, som vi har holdt, som faktisk var en livestream jo. Og i livestreamen der, der er der nok nogen af os, der så, eller for dem, der så med, de ved i hvert fald, at vi tog faktisk lidt af december her. Men nogen har nok ikke hørt det. Men i slutningen af videoen uploadet til YouTube, der forklarede jeg, at hvor pinligt det var for mig at tage halvdelen af december her, fordi jeg fik så nogle pinlige resultater og den slags. Så jeg endte med at spole tilbage i tiden og kom tilbage til et par dage før Olympiakos-kampen, så altså, ja, vi spole tilbage i tiden stort set, fordi at jeg skammer mig over de resultater der og bare vil lade de resultater dø på Twitch, når de engang går ud af den slags. Men altså ja, ja, de pinlige resultater, det var så, at jeg tabte 2-0 til Esbjerg og 3-0 til FC Køln, hvilket jeg virkelig bare var uforståeligt, hvordan jeg lige pludselig bare gjorde det. Men jeg tror, det var fordi, jeg var frustreret og var presset og den slags. Der var altså 100 på et tidspunkt, der kom med. Over 100 kommer så med på livestreamen, jo, så altså, det følger lidt pres på mig, fordi at jeg får sceneskræk af den slags, når jeg ser, at der er så mange, der ser med. For normalt ser jeg ikke, hvor mange, der ser med på min livestream, men folk skrev i chatten, der var over 100, der så med den slags, og så følte jeg mig presset og alt muligt. Ja, stort set alt, så har jeg spurgt tilbage i tiden. Jeg fik samme resultat mod Olympiakos, som vi havde i livestreamen på 2-0 nederlag. Og vi har fået nogle andre ungdomsspillere, end der var på livestreamen, men dem, hvis I er interesseret i at se det, så er det i slutningen af livestream-videoen. Det er i hvert fald ikke noget, jeg vil gå så meget mere dybden med, for nu fokuserer jeg altså bare på det her. Og vi glemmer alt om, hvad der skete i livestreamen i den første halvdel af december 2017 her. Heldigvis er der kun 4 kampe i den her måned her. Og altså, i livestreamen, der sagde I til mig, at jeg skulle simulere kampen mod Hoffenheim, og det gjorde jeg også. Og der fik vi 1-1, kan jeg huske, i livestreamen. Så var det så, at jeg spillede FC Køln og Esbjerg, og fik 3-0 nederlag til Køln og 2-0 til Esbjerg. Og jamen, så passede det egentlig fint, hvis jeg simulerer den her også. Og spiller de to her, og spiller den sidste mod Schalke 04 også. Nå, først og fremmest, så har vi en utilfreds Louis Walker her. Men altså, ja, det er da ikke noget at gøre ved jo, altså. Han er faktisk den ringeste keeper, vi har lige nu, og han stiger ikke i sine statistikker. Eller jo, han var vist lige begyndt at stige sine statistikker igen, så vi til sidst, men ja, nå. Han skal til at stige sine statistikker, hvis han kom på hold nu, så ja. Men vi går også efter at låne ham ud, jo. Men i hvert fald, rapport på Ugner spiller her, vi lige skal se. Ahmed Öksüz ser jo ikke i orden ud. Colin Contento, han var med i genoptagelserne, vi havde sidste gang. Og han ser fantastisk ud indtil videre. Lien Dagfavs, han er klar til at blive hentet, den her målmand her selvfølgelig. Sinsuk, han har været klar længe, og jeg tror ikke, han ender sig yderligere, men altså, vi beholder ham inde så længe, vi nu kan alligevel. Det kunne være heldigt, hvis vi kan få ham igennem, hvad det hedder, mig der tænker igen jo. Og ja, det er jo trist, når det er, at man får sådan en kantspiller her, der ikke engang er særlig hurtig i sin styrke. Eller man kan se, at styrken ikke er hurtighed lige frem. Det er altså lidt en fordel, men når Diego Lopez, han ser altså også fantastisk ud. Han har tænkt igen gode accelerationer på spurthastighed. Dominik Marx ser også i orden ud. Fernando Alonso har fandt en lille smule desværre. Jeremy Rauch er stadig, ja. Og det gør Nunez også her. Flanders, han ser ikke lige så god ud mere, så ham kan vi nok selv have med, hvis det er, at vi har forbrug at smule nogen ud. Og Miguel Cerezo ser i orden ud. Og her var endnu en målmand, jeg tror vi fik sidste gang, Mirnes Haren. Ja, han ser også bare fantastisk ud. Og Pekin Dimi, ja, han ser også fantastisk ud. Rafael Lam ser okay ud. Simon Bladjens, han er også klar til at blive hentet ind. Og Svileman Frans, han ser også fantastisk ud. Nå, men som sagt, så kamp mod Hoffenheim her, det er jo en, der skal simuleres. Og da vi livestreamede, der fik vi jo 1-1 mod dem. Og jeg vil sige, at jeg er tilfreds, hvis vi får 1-1 igen jo. Så længe vi bare ikke taber, så er jeg nok tilfreds. Og selvfølgelig skulle det lige ske det der. Kom nu. Seriøst, hvad sker der? Vi kan bare aldrig vinde simulering. Kom nu, hold, please. Kom nu. Nej, hvad sker der? Vi fik 1-1 sidste gang. Kom nu. Det her bliver bestyrelsen ikke tilfredse med. Kom nu. Lyn comeback, please. Jeg ved ikke, hvad der sker. Vi er faktisk seriøst ved at have faktisk meget gode spillere på holdet. Latifo på 80. Vi lalper på 81. Yusuf på... Jeg fatter det ikke.
Ja, nu er Tyrell Nemoly også utilfreds igen. Han blev også utilfreds under livestreamen, fordi at, han var træt i den her kamp. Altså, selvfølgelig kunne vi ikke bruge ham jo. Jeg hader de spillere, der bare klager over, at det ikke bliver brugt, bare fordi vi hele tiden er trætte. Det kan jeg også gøre for. Og så vil Asakir også gerne have mere i løn. Det tror jeg også godt, han ville under livestreamen. Så jeg burde lade mig snakke om den livestream der, og så bare komme videre. Men vi kigger lige på det. Asakir vil gerne gå fra 6.000 til 30.000. Eller han vil kun gå til 25.000, men altså... Jeg er bange for, at han kommer tilbage og siger, at jeg vil ikke acceptere kontrakten, fordi jeg vil gerne videre og bla bla bla. Så jeg har besluttet mig for at prøve at give ham 30. Det tror jeg så gjorde under livestream. Igen nævner jeg livestream, men altså... Ja. Yeah. Han fik i hvert fald tilbudt 30.000, og det accepterede han, så det prøver vi igen nu. Og så har vi kamp mod FC Köln, og det var den her, vi tabte 3-0. Så, og fordi vi er klaret så dårligt lige nu i ligaen, synes jeg i hvert fald, og synes bestyrelsen nok også, så skal vi altså vinde den her. Det er vi altså nødt til at gøre. Godt nok så er det på verdensklasse lige nu, men jeg har tænkt mig at ændre nogle af CPU-spilindstillingerne her, for altså... Jeg har ikke spillet FIFA i et lille stykke tid nu, fordi jeg simpelthen ikke har tid til det, så... Derfor sætter jeg lige tingene her et niveau mere ned. Jeg kan huske, at det var, da jeg testede det første gang, da jeg spillede for mig selv på PlayStation 4, der satte jeg ned på noget med 47 og 53 med alle sammen. Der vandt jeg 6-0 over Arsenal eller sådan noget, så jeg vil ikke sætte det forfærdeligt meget ned. Jeg sætter det bare en takt mere ned nu i hvert fald. Plus jeg heller gider tabe til FC Köln 3-0 igen. Så vi får se, hvordan det går det her. Hele holdet er også klar til kamp, så vi holder os bare til vores stærkeste opbygning som muligt. Jeg sidder med sådan en dårlig fornemmelse i maven igen, at det kommer til at gå af helvede til det der igen. Og altså igen, som jeg har sagt, jeg har ikke spillet FIFA i et stykke tid nu. Så jeg er næsten bange for, hvad der kan ske. Og der kommer nederlag igen til FC Köln, for altså, jeg ved virkelig, jeg klarer det bare så dårligt. Da jeg spillede kampene første gang på livestream. Det er der også nogle af jer, der kan bekræfte jo. Det var forfærdeligt at se på, og så pinligt, fordi der var så mange, der så med. Men når vi har Salalem der igen, som jo var jo på vores hold for ikke så længe siden. Og altså bare kigge på en tabel. Vi er på en lidt skuffende 13. plads, når man tænker på, at klubben gerne vil have os til at havne i top 6 eller sådan noget faktisk. Så er vi nødt til at få en opadgående kurve nu. Men det er generelt bare sådan meget høje forventninger, de har til os, klubben. Når man tænker på, at vi er kun oprykket for 2 år siden eller sådan noget. Og vi har mange ungdomsspillere af den slags på holdet. Men ja, lad os bare gå i gang og se, hvordan det går. Ja, ja. GG. Oh my god, Ufof. Seriøst, nu igen? Hvorfor er det altid Ufof, der bare skal klare sig? Det er dumt hele tiden. Jamen, oh my god, seriøst. Hvad sker der? Oh my, så får han lov til at løbe forbi ham. Hvorfor skal min spiller være så aldeles ringe? Seriøst! Godt, det var til os. Hvad laver han? Hej, Latifu! Ellers pisse fedt forsøgt det der. Hvad var det der? Her har jeg bare brugt 1000 år på at aflevere, og så miste bolden. Genial, god strategi, Martin. Han er god, Latifu. Og så er der allerede halvleg. Det går så hurtigt efterhånden. Jeg ved ikke, om det bare er mig, som bare... Jeg synes, det går helt vildt hurtigt, men det går bare utrolig hurtigt, synes jeg. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nå, men vi sætter i hvert fald anden halvleg i gang. Wow, virkelig. Kom nu, flyp nu forbi ham! Hvad sker der, mand? Ja, super godt blokeret. Super aflevering. Tag den! Wow. Oh my god, hvad sker der? Mm.
Hvordan kan det gå så hurtigt? Jeg fik ikke engang lov til at udskifte. Jeg har udskiftet den for 20 minutter siden. Det kom alt. Det går stadig af lort til. Spillerne er fuldkommen retarderede. Jeg ved ikke, om jeg har vist det i klippene, men hold da op, mand. Spillerne kan ikke finde ud af noget som helst. Det skal jeg acceptere sin nye kontrakt. Så det der er gode nyheder. Og så har vi kampen igen mod Esbjerg. Altså... Hvis jeg skal være positiv, så kan jeg jo mindst være glad for, at jeg ikke tabte 3-0 til FC Køln igen, jo. Bare fik uafgjort. Og den siger igen, at vi lader bare på vores mål. Jeg hader, når det her skal læse det. Men lad os se, om vi kan spille mod Esbjerg, og så den går at tabe igen. Den her skal vi altså vinde, for vi har brug for et godt resultat nu. Og jeg stiller på den her opstilling her til dagens kamp. Med få reserver og få normale spillere. Vi lader bare på brug for et mål, så han kommer med i startopstilling igen, jo. Nemlig, han er utilfreds, og han får også sin plads. Hvor går han for plads på målmandsposten, fordi han er jo også utilfreds. Normalt så er det jo Færmand, der skal have kampen i Europa, men altså, nu er det jo Vorgren, der er utilfreds jo. Hvis ikke vi vinder den her kamp her, så tror jeg seriøst, at flipper en ged. For jeg er virkelig frustreret. Jeg har siddet og har det pisse varmt, og jeg får det bare generelt elendigt, når jeg har det, varmt. Jeg bliver pisse muggen og alt muligt, men ja, det er sidste kamp i Europa der i hvert fald. Vi kan ikke risikere at ryge ud, men altså, vi kan... Vi vil gerne beholde vores førsteplads i hvert fald. Imod Olympiakos. Så vi skal i hvert fald vinde den her kamp her, for Olympiakos, de vinder nok deres anden kamp mod Salzburg. Det må vi jo se, vent og se jo. Og ja. Lad os bare gå i gang og håbe på, at det ikke går fuldkommen galt igen. Aaron Aaron tager lige turen i hans comeback og er så tæt på og rammer bare stolpen i stedet for. God takt indtil videre i hvert fald da. Det der, nu er vi oppe på lige så mange afslutninger som vi var i kampen mod Køln. Hey, målmand på skovture! Målmand på skovture, målmand på skovture, hvad sker der? Oh my god. Ren foræring nu. Det havde jeg brug for. Ja, det havde jeg brug for. Så komiske mål her, det havde jeg brug for. Latifo. Og jeg kan lige pause videoen nu og så bare se, at det hakker en lille smule. På det, jeg optager lige nu, jeg hører. Så har jeg lige kigget lidt på optagelserne nu faktisk, fra det, jeg lige optaget, og kan bare se, at det faktisk hakker en lille smule i den optagelse, så det håber jeg, I kan leve med. Jeg forsøger nu i hvert fald at forbedre det lidt. Jeg håber i hvert fald ikke, at det stadig hakker nu. Det skulle det i hvert fald. Måske, jeg ved ikke, om det stadig gør det, altså det skal jeg teste nu. Men hvis det stadig hakker, så er jeg ked af det, for ja. Jeg prøver i hvert fald at optage så godt, jeg kan. Jeg har jo sagt på gange, at det er et kæmpe bøvl at optage fra PlayStation 3 af med det capture card, jeg har nu. Men ja, hvis stadig hakker, så er jeg ked af det. Latifo kan stadig væk. Jubi! Og når jeg kigger på optagelserne, så ser det ikke ud som det hakker. Jeg håber, at det ikke gør. Det må vi jo lige se til senere. Jo, men altså, endelig fik Latifo også et mål. Nu kan vi endelig score os. Jeg har helt glemt, hvordan det er følelse at vinde faktisk og at score mål. Fantastisk. Det, ja. Yeah. Og det er jo stadig på verdensklasse, bare med stadig lidt nedskruede indstillinger, men alligevel, jeg er tilfreds. 2-0. Tæt på alligevel, Kimmich. Tæt på. Og på en ret dårlig aktion der, så er der fløjt til halvleg endnu. Dobbelt Latifo-scoring indtil videre. Så ja, det er, der er stadig ret meget klumpspil over det her, men altså... Vi fører stadigvæk, så det er jeg egentlig tilfreds med. Så i anden halvleg skifter vi Nemmerli, og Latifo ud og skifter Mojojo og Durante ind i stedet for. Og så har jeg sat Vidal bare på angrebspladsen, for han trænger jo til et mål, han kan jo ikke score, og han skal have sine målstøvler, og han har tabt dem. Nå, ja, men anden halvleg er i gang i hvert fald. Og kommer den der! Vilalba, lille mand, du fik endelig dit mål! Du fandt dine målstøvler!
må slukke din måltørke. Nu kan medierne endelig holde sin mund i et par kampe. Åh, ja tak. Det kan endda kunne nå frem til den der, den lille mand. Lille Alba der. Så... Yeah. Det er da godt at se, at det ikke er mig, der har fuldkommen mistet grebet endnu, men jeg har brug for at spille FIFA noget ofte, så jeg kan forblive god, så jeg ikke ved med at være pinligt på videoer den slags. Men 3-0, i hvert fald. Wow. Wow, jeg er så ringe til det her. Jeg ved ikke engang... Vink. Jeg har ikke noget at sige til det der på C. Han står bare der. Alle står bare og kigger. Det er mig, der står og kigger. Ja, okay. Stadig 3-1 dog. Vi fører stadigvæk. Åh, vi lalper igen. Ej. Målmand tager den. Ellers fantastisk bold. Åh, fantastisk bold. Og endelig lytten igennem. Andrew Randle med sit første mål for klubben. Jeg tror, det er det første mål for klubben, men nej. Fantastisk bold igen. Fantastisk samspil. God 1-2 mellem Andrew Randle og Durante der. Øj, hvor er det lækkert. Jeg tror, det var en 1-2 mellem Andrew Randle og Durante der. Uanset hvad, så er det utroligt lækkert det der. Og 4-1 føring nu. Og det er stadig lige der er samme niveau som imod til Køln, så... Ja. Wow, virkelig. Åh, Louis Walker. Åh, Villa Alba. Tæt på at få en til. Og så skifter vi Aaron Evans ud og skifter Klostermanden død på. Wow, hvad sker der? Vågn op. Ah, der starter folk. Kæft, mand. Jeg skulle ikke have trykket firkant der. Åh, helvede, mand. Det var ren dumhed fra mig, det der. Det skulle ikke have gjort noget. De kan lige få sig et trøstermål igen. Louis Walker redder! Louis Walker redder den! Og så er kampen slut. Det der straffespark kan vi bare ignorere. Det synes jeg bare, er det en god idé? Skal vi ikke lige aftale det? Jo, lad os gøre det. Men stadig en fin resultat. En fin resultat, vi fik i dag. Jeg er god til dansk, som vi kan se jo. Og vi kan se, at de 16-delsfinalerne i Euro League. Skal jeg lige sige Europa League, men det er det jo ikke. Men vi skal imod PSV Eindhoven fra Holland af, så det skal nok blive spændende. Og så har vi også fået 3 millioner i præmiepenge fra vores første plads i gruppen, forhåbentlig. Så det er da fantastisk. Og så er det sidste kamp i måneden imod Schalke 04 på udebane endda også. Så jeg forventer lidt det værste af den her kamp her, men altså håber vi kan tage takterne med fra Esbjerg-kampen med os i den her kamp her også. Her i kampen mod Schalke 04 har jeg tænkt mig at stille op med en firemandskæde i forsvaret i stedet for... Jeg er lidt bange for Schalke 04, altså. Vi har brug for en sejr i Bundesligaen nu, så... Jeg plejer at nogle gange klare mig godt med en firemandskæde. Det gjorde i hvert fald i de gange, vi har testet imod store hold, så... Det er sådan, vi gør. Og så stiller vi med tre midtbanespillere her, Brad Martin, Nemoli og Silva, og så vil Alba Latifo og Yusuf på toppen. Det her er en kamp, hvor jeg sådan er bange for, at alt kan ske, hvis jeg skal være ærlig. Jeg er bange for en frustrerende 0-0'er igen. Jeg er bange for slagtning igen. Og alligevel fornemmer jeg også lidt, at vi kan køre Schalke over igen, som vi næsten gjorde mod Esbjerg også. Fordi at indstillingerne er blevet skruet en lille bitte smule ned jo, men det er jo det, vi skal finde ud af i dag jo. Schalke var vist på en 4. plads, så vidt jeg tjekkede efter. Og vi er på en skuffende 14. plads indtil videre. Men det skal vi forsøge at lave om på i dag. Bundela og Boateng er begge to med i startopstillingen. Så længe Boateng ikke er med i angrebet, så er jeg tilfreds. Ja, det er han ikke. Godt så. Han er blevet rykket meget rundt med. Ej, de spiller med 5 mand i forsvaret. Rest in peace. Den her kamp her, rest in peace. Jeg hader, når hold spiller med 5 forsvarsspillere. Jeg tror også, vi har spillet mod Schalke tidligere i den her sæson her. Hvor de også var en
5 af Torsas kæde, hvor vi kun fik 1 eller sådan noget, men ja, nu i hvert fald. Vi skal se, hvordan det går i hvert fald. Åh, igen Latifo, tæt på. Vi slap næsten igennem deres irriterende 5-mands forsvar. Ja! Ej, lige ved siden af. Brad Martin så tæt på igen. Wow, virkelig. Den glidende takling der var kun timet i det bedste sidste øjeblik. Til frem til vi lige tæt på der Tifo. Vi lalper! Yes, vi lalper! Yes. Vi slap igennem! Det er skide femmandsforsvar, og vi lalper! Han scorer, han har fundet sin målbøvler! Nu kan medierne holde endnu mere mund! Vi skal sgu overveje den her startopstilling noget oftere, eller den her opstilling bare noget oftere, for vi lalper, han ser ud til at klare sig godt på den position der, faktisk. Der må man blive pløjtet til slutføje, eller ikke slutføje, et pause lige om lidt. Ruta was. Ja, der var den. Vi har domineret den her kamp her, vil jeg i hvert fald sige. Jeg kan godt mærke, hvor min hånd bliver skrevet af her. Jeg kan godt mærke, at det er lidt skåret ned i CPU-indstillingerne her. Men altså, det er bare lige indtil jeg kommer på højkant igen, begynder at spille FIFA igen, så jeg kan klare mig på almindelig verdenklasse igen og den slags. For ja, at slå Schalke hjemme, det er ikke helt realistisk, men altså, vi har brug for en sejr jo. Holdet, de kæmper, fordi vi har brug for sejre. Vi siger bare det sådan der. Men vi sætter i gang med anden halvleg i hvert fald. Han er god! Ej! Fantastisk redning fra målmanden af. Shit! Klasse hovedstød, hvad sker der? Den fik knald på, er du så færdig der? Sådan, han kan også bruge hovedet. Og Vilde Alba kan også på hjørnespark, så han har haft en fantastisk kamp, han har Vilde Alba. Den skruer endda. Pisse frækt. Hvad sker der? Sådan, mand. Sådan. Det er godt, du kan bruge hovedet, når 2-0 endda, efter en lille times tid. Ej, jeg var tæt på at få tippet den med Yusuf. Det kunne have været så fantastisk. Og vi skifter til Nemoli og Modusillo ud, og skifter Durante og Uforven i stedet for. Og så skifter vi også Brad Martin ud og skifter Sabitzer ind i stedet for. Så er den kamp også færdig. Hvis jeg skal være ærlig, så følte det ikke lige så belønnende, fordi at jeg havde jo skruet lidt ned for indstillingerne jo, men altså, i det mindste, så skal jeg være glad for en sejr mod Schalke. Så har jeg så besked om her, at Frans kontrakten udløber her om 6 måneder, så han kan faktisk forhandle en forårskontrakt her i januar. Og det vil jeg helst ikke se ske, så jeg har tilbudt ham en etårig kontrakt mere, for at håbe på, at han skal blive forlænget, og så kan vi skifte på resten om til her i januar eller i det sommer, om nødvendigt. Og faren skal selvfølgelig være stedig og sige, at han ikke vil binde sig til noget som helst endnu, og han kommer og vender tilbage senere, så det må vente og se, hvad det er, han vender tilbage og siger til os jo. Så ser det ud til at sige en suk. Han gerne vil på førsteholdet nu. Så lad os give ham hans kontrakt, for han er vist ikke mere tålmodighed. Sinsuk har resulteret sin ny kontrakt, så lad os lige hurtigt gå ind og kigge på ham, inden vi tager til de andre tilsynsrapporter. Ja, det er ikke ligefrem de mest imponerende statistikker, han har, at han kan spille at være, men nogle gange ser ud til at være meget god. Jeg tror, han vil være optimalt på en måske offensiv midtbane, men altså igen, han har kun 63 TOT. Det er altid ikke særlig imponerende, så han bliver nok lejet ud med det samme, hvis vi kan få det til at ske. Nå, vi har nogle talentsprejderapporter her, vi skal kigge på. Og Eray Sahin op til 77, i hvert fald ikke desværre. Mohamed Iskan op til 71, slet ikke desværre. Og Sabi Balta op til 78, slet heller ikke. Og så har vi en fra Barnsley, der er fra Tyskland. Joyce Slade,
gasbæk, tror jeg, der står op til 88. Jeg tror lige, jeg kigger på de andre, inden at jeg beslutter mig for den her. Og Markus Røde op til 85. Desværre, må jeg nok hellere sige. Og så er der Michael Stunali op til 85. Han må jeg desværre også afvise. Philip Clemens op til 80. Desværre. Philip Werner op til 85. Desværre. Og så er der Robin Kutske, vi har ventet en del her på. Vi venter på ham i 3 måneder nu. Han er faldet til 80. Samme skal vi også afvise, desværre. Eller skal ikke, men det gør vi. Sinan Vandensvæk op til 73. Desværre. Så er der kun Joyce Slade, Gersbæk her, og ham kan vi godt sætte på holdet for... Ja, yeah. Vi har plads til ham i hvert fald, kunne vi lige sige. Jeg troede, jeg skulle tage fjerne, men det skulle det ikke, men der... Hussein support i Tyrkiet. Eller nej, det er Mexico, det her, vi har taget Tyrkiet, der snakker om. Andres Castillo op til 84, desværre. Og Carlos Alberto op til 87. Jeg venter en ekstra måned med ham, for at være fuldkommen sikker. Fabian Torres op til 89. Det kan jeg meget godt lide, det der, faktisk. Vi siger ja tak. Og så skal vi så af med en, desværre. Men der var jo en målmand et eller andet sted, jeg ser, vi godt kunne skille os af med. Og det var vi sammen med at plane os her. Absolut, vi skille os af med, desværre. Og så sætter vi... Det var ikke... Det var Fabian Torres, vi skulle sætte på holdet, sådan der. Og Javier Marquez op til 86, desværre. Mario Santana op til 83, desværre. Og Maxi Gonzalez op til 94. Og rimelig god hjælp. Han skal beholde med det samme, sgu da. Hold det helt op. Og så siger vi farvel og tak til Juan Nunez i stedet for. Desværre, farvel og tak. Og så sætter vi Maxi Gonzalez på holdet. Ham glæder mig til at se. Jeg tror, han bliver god. Og så er der Maxi Mendes op til 80 også. Eller 90 står der. Det er ikke 80, vi snakker om. Han skal også på holdet. Og så siger vi farvel til Fernando Alonso her, desværre. Og goddag til Maxi Mendes. Og så har vi selvfølgelig en holdoprådet lige, vi slutter af her. Og vi har selvfølgelig til Kær, som bare bliver med at stige. Det er så fantastisk at se det her. Og Ventura står selvfølgelig stadig stille. Det er der ikke noget nyt i, jo. Nars, det er en lille bitte smule. Jeg tror, han er stedet til 72 nu, faktisk, hvor det skal være løgn. Men det kan være, at tage fejl, jeg ved det ikke. Og Barbosa stiger det mindst fantastisk meget. Det er så dejligt at se det her. Ja. Og du Silva. Han stiger også en del. Det er dejligt. Ufof, han stiger en lille bitte smule. Vildalpa, han er også stigende. Det er dejligt. Martin er også stigende, og det er Theo Nimmerli også en lille bitte smule. Yusuf stiger også en lille bitte smule, og det gør der Tifo også, det er dejligt at se. Sabitza stiger også meget lidt. Alex Durante, han stiger også en lille bitte smule. Louis Walker, han, ja, det var rigtigt så, hvad jeg kunne huske. Han er også begyndt at stige igen. Og så er der Tofura her, som også stiger en lille bitte smule. Andrew Vance stiger også en lille bitte smule, men han er stadig lidt utilfreds desværre. Og det er fra han også, som også er faldende. Men vi får jo at se, hvad det er, han vil i fremtiden jo. Om han skriver under på det, vores kontrakt der, eller hvad han nu gør. Kimi kan stå stille, så det kan godt være, at vi måske skiller os af med ham, faktisk. Jeg har bare sådan nogle planer her i transfervinduet, så... Det kan godt være, det ender med at involvere Kimi, faktisk, hvis han nu har besluttet sig for at stå stille jo. Og Rauks, han stiger lige bitte smule, og det gør Muxa også. Færman står stille, desværre. Det har han jo gjort hele tiden. Og Lorentzen stiger en lille bitte smule. Sinsuk, han har ikke stedet, han er ikke stedet endnu, men han er også lige først kommet på holdet nu. Og Rangovic stiger også, det er dejligt. Lukaku stiller sig, ham skal jeg prøve, at vi nok skal lade os af med. Mojojo, han stiger en lille bitte smule. Og Langdong står også stille, desværre. Det er trist at se, men sådan er det jo. Poncho stiger en lille bitte smule, og det gør Aaron Evans også. Han er bare også faldet en lille bitte smule, men nu er han også lige først kommet tilbage fra skade nu jo. Peter Mitchell står selvfølgelig stille. Henrik Nygaard står også stille, det har han gjort hele tiden. Karl Marst står også stille nu. Det har han gjort et stykke tid nu, Gløse Klostermand. Sand stiger et lille smule. Af folk så stiger, det er dejligt. Kammeren stiger også. Og det var dem på dem nok en gang. Så hvis jeg jo kigger på næste måneds kampe, så kan jeg jo se, at jeg ikke engang behøver at lave en store polio. For der er kun 3 kampe i næste måned, faktisk. Det var egentlig også ret fantastisk, når det er, at vi har et transfervindue, vi også skal tænke på jo. Og så slipper jeg også fra at lave en store pool, for så bliver det jo de her 3 kampe, vi skal spille jo. Jeg havde bare troet, at vi skulle spille Europa-kampe i den her måned, siden nu kun var 3 kampe her, men altså, det slipper vi for nu, kan vi se jo. Så ingen store pool i den her omgang jo, men det må jeg vende nok tilbage i næste afsnit jo. Men det var altså også efter den her omgang jo, så jeg kan sige mange tak, fordi I så med. Og hvis I kunne lide videoen, så tryk like. Det har været lidt af en karuseltur. I det sidste par afsnit må vi jo sige, for ja, jeg spiller ikke så meget FIFA for tiden, fordi jeg ikke har tid til det. Men ja, vi er jo nedjusteret indstillingerne en lille bitte tak, men endte alligevel med at vinde
3-0 over Schalke, det er ret fantastisk. Eller var det 2-0? Jeg kan ikke huske det mere nu. Det er ret fantastisk. Der er kun gået få minutter siden, vi spillede den kamp. Jeg kan ikke huske det mere. Men ja, jeg vil forsøge at spille noget mere FIFA for tiden her, for det er jo et meget sjovt spil at spille jo, så det er jo også meningen, jeg skal underholde jer jo. Det er jo ikke fedt, når det er, at jeg laver videoer, og så taber alle kampe og den slags. Men altså, 13. pladsen, 21 point, det skal forbedres i den sidste halvdel af sæsonen her. Og i transfervinduet, der har jeg for få planer, som jeg også lige snakkede om tidligere. Så jeg tror, det bliver spændende transfervindue det her. For jeg skal ind og holde en del øje med, hvem der kan købe, hvis man skal sælge sådan en slags. Men ja, i hvert fald, jeg snakker og snakker og snakker. Tak fordi I gad at se med. Og indtil næste gang, så må jeg have det rigtig godt. Vi ses.